Hej alle sammen, her er den første af 3 videoer, som omhandler de tegn, som Aviaja hun bruger allermest. Et tegn, hun bruger rigtig meget, det er Kiran. Grundtegnet for Kiran er sådan her, Aviaja hun gør sådan her. Så er det far, man viser bakken barterne, det gør hun meget præcist. Det er mor, viser pandehår, det gør hun også meget præcist. Nogle gange er det den her vej i stedet for. Så er det drikke, og det kan være alt slags væske, vand, te. Jeg er tørstig, hvis hun gerne vil have mere, og det er nogle gange alt muligt, hun bruger her, men grundtegnet er, at man peger med pegefingeren ind i hånden. Så er det færdig, og hun siger det ikke så meget mere, men hun har brugt det meget, og nogle gange så bruger hun det for lige sådan at betone, men altså grundtegnet færdig, man fejrer væk. Så er det lege, det bruger hun rigtig meget, og hun kombinerer det lige for tiden, hvor hun er snart 16 måneder med at sige lille. Så er det blæ, og man skal skiftes. Så klapper hun så her, blæ. Eller jeg vil skiftes. Hjælp, eller hjælp mig, bruger hun mest, når vi til andre siger, skal jeg hjælpe dig. Men ikke desto mindre kan det være fint at støtte hende, og det er at klappe sig her, skal jeg hjælpe dig. Hvis hun er sulten, eller vi snakker om mad, eller når man skal spise. Og inden for madkategorien, der er noget af det, der er allermest populært, det er æble. Og der gør hun sådan her. Putter lidt af knogen ind. Æble. Æble er grundtegnet. Og banan, man skræller en banan her med fingeren. Og der gør hun sådan. Hun peger sådan og vifter lidt. Og siger, hvad siger hun? Nan. Brød, det er, at man skærer en skive brød her. Og der gør hun sådan. Og smør, man kratter her, ligesom kralder smøret op. Og der gør hun sådan lidt ligesom mere tegnet faktisk.